Hej og velkommen til den her video, som skal omhandle det, man under et kalder for roduddragning. Vi vil især lægge vægt på kvadratrødder, men andre rødder, som f.eks. kubikroden og den fjerde rod, og i det hele taget den endte rod, vil også lige blive berørt. Men lad os starte med at få defineret, hvad det i det hele taget vil sige, det der med roduddragning. Lad os starte med at definere, hvad roduddragning betyder. Jeg skriver lige noget ned her. Her har jeg skrevet den endte rod af A, og I genkender sikkert det her rodtegn fra den specifikke roduddragning, som mange af jer temmelig sikkert har mødt, nemlig kvadratroden. Men det her det er mere en almengyldig vedtagelse, altså den endte rod, hvor N er et naturligt tal. Det vil jeg lige skrive, N tilhører mængden af de naturlige tal. Så det er altså nødt til at være et helt positivt tal. Løsningen på det her, det er det tal B. Hvis B ganget med sig selv, N gange giver A. Altså hvis B gange B gange B, gange b, n gange, altså et antal gange svarende til den, der står heroppe, er lige med det, der står her inde under rodtegnet. Og hvis vi lige skal sætte nogle af de lidt fornemme ord på, jamen så hedder det, der står, det n, der står heroppe, det, altså det tal, der vil stå heroppe, det hedder for, eller det kalder vi for rodeksponenten. Det lyder lidt flot, men det er altså det, vi kalder den. Det skriver vi lige ned. Det der, det er rodeksponenten. Rodeksponenten. Og det tal, der står her ind under rodtegnet, det er det, vi kalder for radikanten. Radikant. Er det ikke med T? Og det tror jeg, det er. Måske. Lad mig lige tjekke en gang. Nej, det var det ikke. Det var D. Så vi skal stave rigtigt. Radikant døn. Så, der var lige et par flotte ord, som man kan, hvad hedder det, fyre af, hvis lejligheden byder sig. Så når vi har en roduddragning, jamen så er det tal, der måtte stå heroppe, det er det kaldt for rodeksponenten, og det tal, der er her inde under rodtegnet, det kalder vi for radikanten. Og løsningen, altså svaret på den her endte rod af A, det er et tal B, under forudsætning af, at B gange med sig selv n gange giver en værdi svarende til radikanten. Så lad os lige skrive den definition ned herover. Det gør jeg lige, og så laver vi lige et klip i videoen, så det behøver jeg ikke stå at se på. Nu har jeg skrevet definitionen ned herover, så lader vi den stå der under hele videoen. Og jeg skylder måske også lige at sige, at den endte rod af 0, det kan man faktisk godt udregne, men det giver altid 0. Så uanset hvilken værdi n måtte have, så vil den endte rod af 0 være lige med 0. Yes, men lad os da starte med at kigge på kvadratroden. Der er tale om kvadratrod, når I ser det her symbol. For eksempel sådan her. Så er det underforstået kvadratroden. Der burde egentlig stå et to-tal herop som rodeksponent, men der lader til at være almindelig konsensus om, at hvis man ikke skriver noget her, så er det underforstået kvadratroden, altså den anden rod. Men jeg synes for god ordens skyld, at vi skal sætte et to-tal derop, så vi er helt enige om, at her taler om kvadratroden. Så jeg skriver lige to-tal på der. Sådan der. Godt. Men som sagt, det er, man vil ofte se kvadratroden uden det to-tal. Sådan er det. Godt, men i henhold til definitionen, så er kvadratroden af 9. Det er lig med 3. Og det er det, fordi at 3 gange 3, så fordi 3 gange 3, som jo også kan skrives som et potenstal, altså 3 i anden, lig med 9. I husker måske nok definitionen for potenser, at hvis man har
nogle ens tal, der bliver gange med hinanden antal gange, så kan man beholde tallet og så skrive en potens svarende til antal gange, de står her. Og da 3 står her 2 gange, så er det det samme som 3 i anden. Det er 9. Så kvadratroden af 9, det er 3. Simpelthen en årsag, at 3 gange med sig selv, altså 3 i anden, det er lige med 9, som jo er radikanten herinde. Og på tilsvarende vis kunne man jo for eksempel sige, jamen kvadratroden af 16, det er lige med 4, fordi at 4 i anden er 16. Altså fordi 4 i anden er lige med 16. Og skal vi lige tage den sidste, kvadratroden af 25, det vil jo så være lige med 5, fordi at 5 gange med sig selv, altså 5 i anden er lige med 25, som svarer til det tal, vi har stående herinde, altså det vi kalder for radikanten. Bemærk også lige noget andet. Bemærk lige, at det her 9, det kan skrives som 3 i anden, så der kunne faktisk godt stå sådan her, at kvadratrod 9 er det samme som kvadratroden af 3 i anden, som jo selvfølgelig er lige med 3 af de her årsager, og kvadratrod 16 var det samme som kvadratroden af 4 i anden, fordi 16 jo kunne skrives som 4 i anden. Og tilsvarende hernede vil kvadratroden af 25 være det samme som kvadratroden af 5 i anden, som er lige med 5. Det jeg gerne vil frem til med det her, det er, at det er værd at bemærke, at vi herinde under, for eksempel hernede ved 5-tallet her, har en potens, hvor 5 er opløftet til med en eksponent på 2. Og da den her eksponent her har samme størrelse som rodeksponenten herude, så bliver det kvadratrodstegn og den potensopløftning på 2 bliver hinandens modsætning, ligesom plus og minus er hinandens modsætning og gange og division af hinandens modsætning. Så sådan overordnet kan man konkludere, at den endte rod er et eller andet opløftet i ende. Det er et eller andet. Skal jeg lige skrive ned? Det er nok lidt nemmere at se det på skrift. Så den endte rod af et eller andet tal, potenstal, hvor eksponenten også er n, jamen det er bare lige det a her. Så den endte rod af a i endte er lige med a. Og her er n jo et naturligt tal. Godt, så en anden ting, vi lige skal være opmærksom på her, det er, at lige præcis omkring kvadratrødder, der gælder jo, at vi kan ikke tage kvadratroden af et negativt tal. Jeg kan lige prøve at skrive et eksempel på det ned. Hvis nu vi for eksempel tænkte os, at vi gerne vil have kvadratroden af minus 16 for eksempel, jamen det ville vi kunne gøre, hvis vi kunne finde et tal, der ganget med sig selv giver minus 16, altså i henhold til definitionen. Og jeg kan i hvert fald ikke finde et tal, der ganget med sig selv giver minus 16 i den ordinære matematik, altså den matematik, som I skal lære her på Strøm og IT, fordi hvis man tænker, at det var 4, jamen så er 4 gange 4, men det er jo positiv 16. Hvis man så tænker, jamen så er det nok minus 4. Nej, heller ikke, fordi minus 4 gange minus 4, det giver også plus 16. Og man kan ikke sige, jamen så er det minus 4 eller 4, fordi det eneste, der ville kunne give minus 16, det var, hvis vi skulle gange minus 4 med 4, men så er det jo ikke det samme tal. Så vi kan altså ikke tage kvadratroden af et negativt tal. Vi kan lige strege et kryds over, så det bliver helt tydeligt. Har en nydelig rød en her, det kan vi ikke. Rent faktisk gælder der, at hvis rodeksponenten er lige, det vil for eksempel 2 her til kvadratrod, eller 4 for den fjerde rod, eller et 6-tal for den sjette rod, osv., jamen så kan man ikke have en negativ radikant, for det kan ikke lade sig gøre at finde et tal, der er gange med sig selv, det andet tal, som en lige rodeksponent angiver, giver et negativt tal. Så i den ordinære matematik kan vi ikke tage en lige rod af et ulige tal. Jeg har ryddet lige tavlen her, for der er en særlig ting, jeg gerne lige vil diskutere med jer. Forestil jer, at vi skal tage kvadratroden af et tal A. Altså kvadratroden af et tal A. Så ved vi, at løsningen på det her, det er det tal, der gange med sig selv giver A. Og hvis vi lige husker lidt på vores potensregneregler. Hvis I ikke lige kan huske jeres potensregneregler, så har jeg lavet en video omkring potensregning, og jeg lægger jo som sædvanligt lige et link til det her i min beskrivelse af den her video. Men hvis vi lige tager nogle udvalgte potensregler, så
har vi en regel, der siger, at altså for det første vil jeg lige tage definitionen hurtigt på et potenstal. Et potenstal er for eksempel et som den her a i n-te, og definitionen er, at når vi har en potens bestående af et rodtal a og en eksponent på n, jamen så betyder det, at rodtallet a skal ganges med sig selv det antal gange, som n angiver. Så det her, det er det samme som a gange a gange a gange gange a n gange. Det er sådan definitionen på potensregning, eller potenser i almindelighed, det er det, jeg vil sige. Godt. Hvis vi har et potenstal, der for eksempel hedder bare, eller bare et tal a, så kan tallet a faktisk også skrives som en potens, for vi kan bare hænge en eksponent på, der hedder 1, for det betyder jo bare, at a skal stå herude en enkelt gang. Ikke? Heroppe der står den n gange, fordi at n har en eller anden værdi. Herover der står den en gang, fordi vi har et tal der. Så et vilkårligt tal opløftet i en eksponent, der hedder 1, jamen det er bare tallet. Og så er der lige en regneregel, vi lige skal kende omkring potenstal også, og det er det tilfælde, at vi skal multiplicere to potenstal med samme rod. Det kunne fx være a i n-te, der skulle ganges med a i m-te. Jamen, det betyder jo, at vi har a n gange, der skal ganges med a m gange, og det klarer vi jo simpelthen ved at bare addere eksponenterne og beholde rodtallet. Så vi beholder rodtallet a, og så siger vi n plus m. Godt. Med det i mente, så kunne vi jo prøve at se, om vi kunne finde løsningen til det her år, fordi løsningen på kvadratroden af a vil være det tal, der gange med sig selv giver a. Og a er jo det samme som a i første. Og hvis vi bruger potensregneregelen herop, så skal vi kunne finde to potenstal, som når de ganget med hinanden, altså med samme rodtal, altså a opløftet et eller andet, der når vi ganger dem med hinanden, som vi jo gør ved at addere eksponenterne, for et, og da det skal være samme tal i henhold til definitionen på kvadratrod, at løsningen det er det tal, der gange med sig selv, det antal gange, der står her, giver radikanten, så skal det jo være, en ens eksponent, og det eneste, der ligesom passer på det, det er, at a i første er det samme som a i en halv gange med a i en halv, fordi vi her har rodtallet a, som vi beholder, og så er der vi, eksponenterne, en halv og en halv, det giver 1. Så det her, det passer. Så svaret på kvadratroden af tallet a, der står i virkeligheden a i første, men det skriver vi ikke, det er a opløftet til en halv. Det er værd at bemærke, for det betyder jo alt andet lige, at en potensopløftning til en halv, altså hvor eksponenten er en halv, er faktisk det samme som at tage kvadratroden. Det var faktisk noget, jeg synes, der var værd lige at notere ned herover i samlingen af ting, vi skal huske på. Så kvadratroden af et tal, altså kvadratroden af a, det er det samme som at opløfte a i en halv. Der gælder rent faktisk generelt det, at hvis vi tager den n-te rod af et tal, f.eks. a opløftet n-te, så er der en sammenhæng imellem rodeksponenten og eksponenten inde på det tal, der kommer ind. Jeg skriver lige ned. Så den n-te rod af a i m-te, det er det samme som a opløftet i en eksponent, der hedder m over n. Så der var noget generelt der. Det var rart, vi lige fik det med. Som I kan se, så er der poppet en potensregneregel mere op her bag. Og det er den, hvor vi har et potenstal, hvor selve rodtallet er et produkt. Altså her står a gange b, og så er det som produkt opløftet til n-te. Jamen der må vi skille det ad på en sådan måde, at vi må anvende eksponenten på a, og vi må anvende eksponenten på b. Så det er altså en potensregneregel, der tillader, og den skal vi bruge nu her, fordi der er altså også faktisk nogle ret spændende regneregler for kvadratrod, og der er faktisk kun to, så det skulle jeg til at overkomme, men lad os kigge på den først. Og det kunne jo være det tilfælde, hvor radikanten er et produkt. Så hvis vi kommer ud i, at vi har noget her, hvor der står kvadratrod, jeg kan lige tydeligt gøre det kvadratrod, vi skriver det der to tal som rodeksponent, a gange b her. Jamen, så
kunne det være meget sjovt at finde ud af, om der er en eller anden regneregel, hvor vi må dele det, altså skille det ad. Og hvis vi lige bruger den vedtagelse, at, hvor har vi den her, at kvadratroden er det samme som at lave en potensopløftning til en halv, jamen så kunne vi jo omskrive det her til at være det samme som en parentes AB, for det er radikanten hedder A gange B, opløftet til en potens, der hedder en halv. Sådan, det er tilladt, fordi potensopløft til en halv, samme som tage kvadratroden. Og så kan vi jo passende bruge den her potensregneregel, hvor vi siger, jamen her har vi egentlig et potenstal, hvor eksponenten er en halv, og rodtallet er et produkt, jamen så må vi skille det ad og anvende eksponenten på hver af faktorerne her. Så det her, det bliver det samme som A opløftet i en halv, gange med B opløftet i en halv. Og da det der med at potensopløfte i en halv er det samme som at tage kvadratroden, det var der den var, så kan jeg jo, så står der jo egentlig her, kvadratroden af A gange kvadratroden af B, det kan jeg lige skrive. Går vi lige tilbage igen og siger, det er det samme som kvadratroden A gange med kvadratroden B. Og det er præcis den regneregel, jeg gerne vil frem til, at hvis vi har et kvadratrod, hvor radikanten her er et produkt, jamen så må vi skille det ad og tage kvadratroden af faktorerne hver for sig. Så det kunne være oplagt at skrive den her op, og vi kan da gøre det i gul. Så vi skriver her regneregel for selvfølgelig for kvadratrødder, at kvadratroden af et produkt er lige med kvadratroden af det ene tal, altså den ene faktor, gange med kvadratroden af den anden faktor på den måde der. Så det var da en ganske fin regneregel, vi fik der. Sådan der. Godt. Jamen, lad os lige se på den anden regneregel, der knytter sig til det her. Som I kan se, så er der dukket endnu en potensregneregel op. Det er den regel, der fortæller lidt om, at hvis vi har et potenstal, hvor rodtallet er en brøk, jamen så må vi anvende eksponenten på tæller for sig og på nævner for sig. Lad os lige prøve at se på noget lignende omkring kvadratrødder. Hvis nu at vi forestiller os, at vi skal have kvadratroden af en brøk, det kan se sådan her ud, kvadratroden af A over B, jamen så skal vi lige igen, også den her gang, udnytte det faktum, at kvadratrod er det samme som at opløfte til en halv. Så vi kan opløfte den her, den radikant, som jo er en brøk, det her det er radikanten nu, og der kan vi så opløfte i en halv i stedet for. Så det er akkurat det samme. Og i henhold til den her regneregel for potens, jamen så må vi anvende eksponenten på tæller for sig og på nævner for sig, så vi får A i en halv herop over B opløftet i en halv, altså tælleren bliver opløftet til en halv, og nævneren bliver opløftet til en halv, og da en potensopløftning på en halv er det samme som kvadratroden, så kunne jeg også have skrevet sådan her, at det her det er kvadratrod tæller, altså kvadratrod A, over kvadratrod B, som er nævneren i den her ryg. Så det skulle gerne overbevise jer om, at hvis vi skal tage kvadratroden af en brøk, jamen så må vi anvende kvadratrodstegnet på tæller for sig og på nævner for sig. Og det er da også en god regneregel, der kunne være en god idé at skrive herop på den ledige plads herop. Og så også med en anden farve. Så vi kan bruge den gule igen. Så lad os se engang. Kvadratroden af en brøk, A over B, jamen det er det samme som kvadratroden af tælleren for sig, og så brøkstreg, og så kvadratroden af nævneren for sig. Sådan der. Det her, det var de to regneregler, som er gode at kan, når vi skal have arbejde med kvadratrødder. Men lad os lige lynhurtigt og ikke særlig uddybende lige slutte den her video af med lige at kigge på et par eksempler på nogle rødder, hvor rødeksponenten er større end 2. Jeg har skrevet et par eksempler op her, hvor rodeksponenten er større end 2. Der er altså ikke tale om kvadratrod her. I det her tilfælde er rodeksponenten 3, så det er det, vi kalder for kubikrod. Og hernede har vi en rodeksponent, der hedder 4, så det er den fjerde rod. Og vi kunne jo blive ved, fordi så lang tid jeg kan finde naturligt tal, så kunne vi jo lave
hvad hedder det, rødder af det, så der kunne jeg være den 6. rod af et eller andet, den 42. rod, eller den 975. 20. rod af et eller andet, men jeg tror, hvis vi bare lige holder os i de her to eksempler, så tror jeg sagtens, I forstår, hvad meningen med det her er, og hvordan man håndterer det. Så hvis vi holder os til definitionen af den n-te rod af A i det her tilfælde, som det står her, der giver B, hvor B jo bare er et repræsentant for et tal, det er, der gælder det, at den n-te rod af A, det er B, hvis B gange med sig selv, n gange giver A. Så løsningen af den her tredje rod, eller kubikroden af 27, det er altså det tal, der gange med sig selv, 3 gange giver 27. Og det er 3. Og det er det, fordi at 3 gange 3 gange 3, det er 27. Løsningen på den fjerde rod af 81, det er det tal, der gange med sig selv. 4 gange giver 81. Og det er sjovt nok 3, fordi 3 gange 3 gange 3 gange 3, altså 4 gange svarende til rodeksponenten, at det er 81. Og sådan kunne man jo blive ved, men det er det, der er hele ideen i det. Jeg har lige en afsluttende kommentar. Jeg sagde jo tidligere i videoen, at hvis rodeksponenten, altså det tal, der står her, hvis det er lige, så kan vi ikke finde den rod, som det lige rodeksponent angiver, er et negativt tal. For eksempel kan vi ikke finde kvadratroden af minus 9 i den ordinære matematik, fordi vi kan ikke finde et tal, der gange med sig selv giver minus 9. Det får mig lige til at tænke på, at når vi har med ulige rodeksponenter at gøre, for eksempel den tredje rod, altså kubikroden, så kan det faktisk godt lade sig gøre at bestemme den, altså en løsning på det her. Altså det her, som jeg har skrevet her, den tredje rod, altså kubikroden af minus 27, det kan vi faktisk godt løse, for vi kan godt finde et tal, der gange med sig selv 3 gange giver minus 27. Og det er jo nemlig så meget som minus 3. Og det er det jo fordi, at minus 3 gange minus 3 gange minus 3, at det giver minus 27. Minus 3 gange minus 3, det giver 9. Men 9 gange med minus 3, det giver minus 27. Så det kan vi altså godt. Og det er generelt, hvis rodeksponenten er ulige, så kan vi godt bestemme den ulige rod af et negativt tal. Men hvis rodeksponenten er lige, så kan vi ikke bestemme den der lige rod af et negativt tal. Det er lige værd at bide mærke i. Så det var det, jeg havde at sige omkring kvadratrødder. Vi er endt ud med at have en definition, og ja, nogle vedtagelser. Den n-te rod af 0 er 0, og den n-te rod af a i n-te, altså hvor rodeksponenten og eksponenten på det potenstal her er den samme, jamen så ophæver rodtegnet og eksponenten, altså potensopløsningen, det ophæver hinanden. Da kvadratroden af et tal kan skrives som, hvad hedder det, tallet opløftet i en halv, og mere generelt fandt vi ud af, at den n-te rod af en potens, der hedder a i m-te, det er det samme som rodtallet a opløftet til m over n. Så fik vi de her par regneregler. Hvis vi skal uddrage kvadratroden af et produkt, jamen så må vi bruge kvadratrodstegnet på faktorerne hver for sig. Og skal vi uddrage kvadratroden af en brøk, jamen så må vi bruge kvadratrodstegnet på tæller for sig og nævner for sig. Så, det var det. Tak fordi I kiggede med.